Hej altså. Ja, vi laver vores vinpudler. Vi skal starte med den grønne. Det er bussemænd eller... Bussemænd eller lime. Her. Nej, Fuck, jeg hader det her. det er ikke de samme, er det? Smør den her. Ej, jeg tror fandme det er bussemænd. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om mine er bussemænd eller... Men jeg har fået at vide, hvis det er en lime, så kan man smage det en lime. Okay, Ej, jeg tror det er bussemænd, men den er ikke slem. Nej. Okay. Men jeg glæder mig at have den. Skål, skål. Skål, skål. Ja, det må du så lade være med at sætte på. Ej. Hvad er det? Ja. Peach eller... Hvad farve Hvad farve er det? Den er... det er bræk eller... Bræk. Her skål. To, tre. Skål. Nej. Jeg pakker lidt. Det er græs. Jeg har fået baby wipes. Eller... Jeg har fået baby wipes. Har jeg også. Eller, Det smager selv. jeg har fået baby wipes. Hundemad eller chokoladebulle. Ej, jeg siger dig, det er slemt. Jeg har prøvet det, men jeg synes, jeg havde brækfornemmelse hele dagen. Okay. 3. 1. Og jeg tør ikke. Jo. Jeg kan lugte det. Jeg kan ikke mere. Jeg tykkede næsten ikke engang på den, jeg bare kan jo noget smage det. 3, 2, 1. Tandpasta. Min var blåbær. Tandpasta. Nej, min er også tandpasta. Vi har fået de samme hele tiden, skulle jeg sjov. Hvad gør Ja, nu smager der noget jordbærtandpasta. Jeg har lyst til at tage på. Der er flere der nu. Og det smager Nu smager det der blå tyggegummi. Ja. Og jeg er isbjørn. Ja. Hej.